Det er Christian Borgstrøm. Det er den 5. december 2020 lørdag. Og her der har jeg CyberPolygon, som er noget, som samarbejder med World Economic Forum. Det er noget, de arbejder for sikkerhed for vores elektroniske infrastruktur. De advarer på nogle punkter omkring, at vi er blevet et meget følsomt samfund verden over, fordi vi er begyndt at ændre vores adfærd omkring handel og hvordan vi bearbejder os på nettet. Vi er begyndt at handle meget mere på nettet, altså folk, som aldrig måske har handlet før, de er måske begyndt at handle på nettet. Man er begyndt i meget større omfang at begå sig på nettet, også omkring hjemmearbejdspladser. Folk er begyndt at arbejde hjemmefra, og det her det vil så være et følsomt område overfor hackere eller folk eller regeringer, som ønsker at bringe vores system ned. Her der har jeg det, der hedder, det er World Economic Forums hjemmeside, og agenda, og så er det under Cyber Security, der får man så det her kort frem. Det er her, jeg kan gemme den der, og der kommer så, hvad skal man sige, denne her. Nu, det kommer lidt an på, hvor man er henne på deres hjemmeside, så er man forskellige steder, og klikker, jamen, så er det det, der kommer frem herinde i midten. Nu var jeg på deres hjemmeside på Cyber Security, da jeg klikkede her. Nu kan jeg lige prøve en gang at lukke dem her. Sådan der, og så klikker jeg lige igen her, Cyber Security. Så er det Cyber Security, der kommer ind i midten her. Og der får man så alle de her ting, som er forbundet med cybersecurity. Og data, videnskab, international sikkerhed, globale risikoer, 3D-printing er selvfølgelig i fare, fordi 3D-printing er jo netop computer. Og global governance, her har jeg, jeg kan prøve en gang at finde, her der har jeg så vaccination, altså vaccinationsprogrammet, jeg kommer ind i midten her, og der kan man simpelthen sidde og klikke rundt, det har jo så noget at gøre med covid-19 at gøre, ikke? Og det hele, det er, at det hele tiden det er covid-19, og det her, det drejer sig ikke om en virus. Det her, det drejer sig om The Great Reset. Det er det drejer sig om. Det her, det drejer sig ikke om en virus. Hvad den nu enten er, om den er i forbindelse med 5G, eller om den er i forbindelse med en ganske almindelig influenza. Det er egentlig ikke den store betydning. Det covid-19 det er simpelthen en skræmmekampagne, som bliver ført ud over hele verden, og du kan ikke gå nogen steder i dag, uden at du bliver mindet om, at der er en epidemi i gang globalt. Denne her globale pandemi. Og de her, dem ser du alle steder. Og sådan var der også tilbage i tiden, hvor man lavede de her skræmmekampagner omkring globale opvarmning, tilbage i 70'erne og 80'erne, hvor at bæreposer var nu farlige for miljøet. Og hver gang man var ude at handle, så skulle man blev man advaret omkring de her bæreposer, ikke? Og nu ser vi det samme igen med bæreposer, og nu også med de her masker her. Du kan ikke undgå at se det nogen steder.
enough. Her de samarbejde, der er en velkomsttale af vores Klaus Schwab, som kun vil os det godt. Og den her tale her, den er tilbage fra... Dear Hermann Graf, Your Excellency, Prime Minister... Fik helt chok. Jeg troede, han stod bag ved mig. Den 24. juli 2020. Hvis jeg så tager her på deres hjemmeside COVID-19 Action Forum. COVID-19 Action Platform, det er det, den hedder. Og jeg tog en kopi af denne her side her. Der er vel links til i beskrivelsen selvfølgelig til det her. Så kan man selv gå tilbage og undersøge det. Og hvis man så lægger den ind i Wayback-maskinen her, så gik den allerede tilbage til 12. marts 2020. Så lige nu er det er jo næsten er det 9 måneder siden snart, ikke? At allerede dengang, der vidste man, at det her, den 12. marts her tilbage, det er der vi er. Og allerede dengang, der havde man allerede en actionplan for COVID-19, fordi det er planlagt. Man ved allerede, at der kommer en vaccine. Vaccinen er allerede bestilt. Den første vaccine, der sker ikke noget andet end at, hvor var det godt. Tallene falder. Det er jo godt, at vi fik den her vaccine her, så nu skal alle vaccineres. Den her vaccine er garanteret bare ingenting. Det er sikkert bare enten er det bare måske saltvand, eller et eller andet placebo-produkt, som ikke gør noget. Og så vil vaccine nummer 2 komme, og vaccine nummer 3 komme, fordi som de også skriver og siger her, det er at, hvor var det henne? Nu kan jeg gider ikke finde det, men hvis jeg finder det, så ligger det i beskrivelsen, men at den stopper ikke. Den her pandemi, den her epidemi, den her krise, vi er i, den stopper ikke, selvom vi bliver nu vaccineret med den første vaccine, der stopper den ikke. Den vil fortsætte. Krisen vil fortsætte til slutningen. Tak for i dag.